Connor, du laver sjov med danskere i det her show. Hvorfor er det et godt emne at lave sjov med? Det er fordi de danske mennesker er så dejlige, så søde, og det taler som det mærkelige sprog, der hedder dansk. Og det er som alt muligt forskellige ting, at du taler om, og du kan som lidt blande ord sammen og lave noget sjov om det. Det er noget med, at du tager fat i nogle af de der ordsprog, vi har, og nogle af vores mærkelige vaner. Hvad kunne det for eksempel være? Hvor betyder vaner? Habits. Ah, ja. Yeah. Den der habits, den der vaner af danske mennesker. Det er lidt mærkeligt for mig, fordi jeg kommer fra Storbritannien. Og så det er som en modsat af, hvor jeg er, at jeg forstår. Er der forskel på at lave stand-up til folk i København og så folk i Nordjylland? Det er et godt spørgsmål. Her på Jylland, det er lidt mere hyggeligt.